Her har vi Babyjogger City Elite-stellet. Vi har taget klapvognsdelen af, for nu skal den bruges som kombivogn. Når man bruger den som kombivogn, tilkøber man typisk en lift. Med liften følger der adaptere, som man nemt klikker i på siden. Derefter kan man klikke liften direkte på stellet. Liften har håndtag i kalechen, så den er nem at bære og har en god balancering. Den har en solskygge og et vindfang, som giver ekstra beskyttelse. Der er UV 50 i hele stoffet, og den kan tage en let byge, uden at betrækket bliver vådt. Der er god udluftning om sommeren. Så barnet ikke ligger og får det for varmt i liften.